Her, den går ud til alle damerne i Danmark, der godt kan lide at bable. Værsgo, damer. Bare bable løs. Hej, hej, hej. Vi er kolde. Ja. Filmer for satan. Ud med alt sammen. Hvor er på vej hen? Suf glæder sig også, skal jeg sige. Til at starte med.
ikke også? Ja, det er ikke nogen fejl. Hun er publikum på. Skal vi få igen? There's nothing like you and me together.